Hos Tommerup Fysioterapi har vi valgt at kunne varetage mange specialer. Sammen med dig finder vi ud af dit behov gennem samtale og en grundig undersøgelse. Vi hjælper dig til at forstå resultatet af undersøgelsen og inddrager den og lægens vurdering i vores videre behandling. For yderligere information, klik ind på vores hjemmeside eller på Facebook, eller kontakt os på telefon 64 76 18 34.